Er der nogen, der var her sidst, som kan huske, hvad vi lavede sidste gang, jeg var her? Når børnene skal lære at have et godt skrivegreb, så tænker jeg på, hvor skal de ende henne. De skulle gerne ende med at holde deres skriveværktøj, deres blyant, i 3 fingerspidser. Det I skal gøre, det er, at I skal tage fat i jeres blyant med venstre hånd, ude i spidsen. Det I så gør, det er, at I tager pege- og tommelfinger med højre hånd, og så tager I fat sådan ret tæt på spidsen, og holder den kun med de 2 fingre. Og det skal være så let, så blyanten næsten kan falde ud. Så holder I bare fast i jeres blyanter. Allerførst så foregår det, hvor man alene tegner cirkler. Tit så tænker vi, forestil dig, at du sidder i et badekar, og så er der sæbebobler, og så er det om at tegne så mange sæbebobler som muligt, så man ligesom får øvet det at lave den rigtige bevægelse. Så forestiller man, at man har klokken 1, og så går man den modsatte vej af, hvad viseren går på et ur. Og så skal man slutte lige der igen. De fleste kender uret, når de skal lære at skrive, og så kender man også den retning, som viseren går i på et ur. Så det vi taler om, det er, at vi skal starte klokken 1, og så skal vi gå i modsat retning af, hvad viseren på uret gør. Og så er der nogle flere figurer, og man tager en af gang, så man øver sig, og så prøver man at gøre det en gang til. Så snart man har afsluttet en bevægelse, så gør man det lige ved siden af på et blankt stykke papir. Og det er ligesom for at øve det der med, at armen kan huske bevægelsen, at det ikke er noget, man skal tænke over. Sådan. Og så bare stoppe lige, hvor du startede. Det er nærliggende at tro, at når man skal i gang med at skrive, at det er en god idé at skrive på linjeret papir. Det er jo meningen, at bogstaverne skal stå på linje ved siden af hinanden. Men ved at starte på ulinjeret papir, så giver man børnene lov til at skrive i den størrelse, der nu lige passer til dem. Man skal ligesom tænke det fra starten. Når jeg kommer rundt i sving, så skal jeg nå helt derop, hvor jeg startede. Når vi træner for eksempel alle de runde bogstaver, hvor man har D, A og G, som jo er alle sammen baseret på et lille A med en variation, så vil det tit starte med, hvis det er ulinjeret papir, at D og G de står på samme linje. Men ganske langsomt, når børnene får styr på grundbevægelsen, og de opdager, at alle 3 bogstaver, D og A og G, er en variation af bogstavet A, så finder de ud af, at D skal gå op, og G skal gå ned. Og så står de på linje. Den næste bevægelse, vi skal lave, det er en bue, der går med uret. Jeg sammenligner ofte håndskrivning med musik på den måde, at det er nødvendigt, at man lærer den enkelte tone. Altså man skal lære at spille et instrument, så hvordan skal jeg holde på min blokfløjte? Man skal finde de enkelte greb for den enkelte tone. Men det, der så er udfordringen, det er, at man jo skifter imellem tonerne. På samme måde har man i håndskrivningen sådan en sekvens. Man tegner et O, man laver et S, man laver et N. Så man har de her grundbevægelser, men man skifter hele tiden imellem dem, når man skriver. Så det, der er udfordringen, det er, at selvom man øger tempoet, når man skriver, så holder man fast i den her automatiserede grundbevægelse, og man falder tilbage til den.